Tak, Dorte. Virkelyst. Alle steder synes, der straks pudset falder af væggene, og fortidens henlagte støv træder frem, at skjule sig en vag dunst af fugt og rød. Man tør dårligt dreje hovedet i de hede efterårsdage af frygt for, hvad der gemmer sig af apokryfe gloser i maven af det hidtil sete. Der er et forfald til stede alle vegne. Jeg stoler ikke på elektriciteten. Jeg ser kun et bundløst blå, et voldsomt svøb. Personligt tænker jeg på døden som en oceangående fugl. Det kunne for eksempel være en albatros med store vinger, ligesom dem, jeg har set på tv. Hjem. Huset. Huset et fabeldyr. Eftermiddag med radiostemmer og vedholdende regn. Notatblokken ved telefonen. Dragerne. Ikke alle har mødt dragerne, men de findes tydeligst, kan man se dem på lange afstande, hen mod aften, når de flokkes over øde egne ude på landet. Med moser og overdrev bør man gå. Med varsomme skridt i den hede sæson her, synes der altid at herske en stilhed som efter voldsom regn. Og myg sværmer saligt om dine bare ben. De synkende byer. For at undgå styrtet ned i afgrunden, ser man byen gribe om sig. Med drøje arme, med net af motorveje, broer og kloakrør, griber den op over bjergenes kamme og opsluger de omkringliggende landsbyer i sig, udstrakt som en baldakin. Nye skyer i vandets spejl fortsatte med at skrive hendes bløde læber smilende koldt ned ad ryggen, og vi læste kun teksten højt for at snylte, på de månedslønnede konturister, på de statistiske protokoller, på de lovformelige dekreter om skovsøer og træerne i vinden, og de tungt hængende skyer, inden regnen sætter ind. Populær musik inden for den lette genre. Med nøgne fødder en underholdningsroman med brækket ryg mellem hænderne. Radioen spiller en melodi med tungt gungrende hæle. Den har lært mig at kende nu som et kæledyr. På det lave kakkelbord ved sofaen står et askebæger, en frugtskål, og på maven ligger allerede en ny underholdningsroman, godt begyndt. Den store plante jager mig. Det drysser af væggene herinde, når det i tapetets ornamentik er muligt. At se den tandløse søulk smile, eller den splejsede charlatans horski-snorski silhuet løfte næsen i sky. Lyset strækker sig dovent som en omklamrende idiot på gulvtæpper og møbler. Udenfor bæres fnuk fra planter og kurvblomstfamilien forbi vinduet. Og tapetet er nu en mangearmet bjørneklo. Familieportræt i haven. En lun brise, en vag træk fra alle. Steder langs panelerne, hvor lyset samler sig i bunker som skarn. Et aftryk fra begyndelsen. Af forrige århundrede, et ægtepar sidder i haven omgivet af deres børn. Faren har grove arbejdshænder. Sønnerne har mørke jakker og knæbukser. Døtrene har ternet kjoler med puffærmer og en sløjfe foran ved halsudskæringen. Faren er iført vest. I hans jakke er kun den øverste knap lukket. Moren har et bredt kniplingsstykke ved halsen. Ingen smiler. Bag familien ser jeg murstenshuset, med havedøren, der fører ind til stuen med de hvide sommergardiner og potteplanterne i vindueskarmen. Rejser turisten over land. Jeg må ikke slippe skoven af syne, når jeg finder den. Landkortet er forældet. Start rejsen, hvor geodaten har afmærket skovens bryn.
I de første dage vil jeg fra mit vindue i bussen se plantagernes rette linjer og den sirlige nøjagtighed, hvormed de undertvinger så landskabets naturlige højde variationer. Jorden er blottet, jeg nærmer mig skoven. Som dagene går, vil jeg lægge mærke til, at der nu stiger røg op fra de sorte stubbe. Jeg er på vej. En morgen skimter jeg en grøn kiming. Farven er voldsomt forstyrrende, og jeg tror måske, det er verdenshavet, jeg ser. Det er nu, jeg skal huske, at jeg ikke må lade skoven slippe af syne igen. Vinterværn mod natten. En bankende ild i kakkelovnen holder kinderne æblerøde alting af levende. I en tavs flakken af skygger og farver. Udenfor er det drøje mørke, og vi har trukket gardinerne for. Alt gløder. Hunden ligger i sin kurv ved ovnen, velnæret og sløv. Hekseringe. På dage med hurtigt glidende skyer og spredte byer vaskes verden bort. Vægge, gulve og lofter med overflader af kalk og sukker. Udenfor drypper regnen fra bladene højt oppe. Gennem skovbunden trænger svampe frem. Regn. I huset hænger både levende og døde og kæledyr i farver. På vejen kører sorte biler forbi som tagrender. En eftermiddag i haven. Verden bliver så lille. En olding med slaskede patter, krumrykket og spinkel og med knollen rungende af lyd, døv af larm, blind af lys og glitter. Med tandløs flab smiler han og glæder de små ved at trække underlæben op om næsen den gave gut. Uret på kommoden inde i stuen går i slag, og jeg finder et velsleben gebis til den aldrende ræd i græsset. Pulterrum. Der er en kølig luft herinde, selv på de mest utugtige dage. I årenes løb har man fundet plads til et væld af genstande, møbler og tekniske apparater, der bare ikke kunne være andre steder. Det hober sig op foran mig i mørket og gør det komplet. Umuligt at nå ned til havedøren og lade lyset trænge ind fra den lune formiddag derude. Langs væggene står skabe med udstoppede fugle og mindre pattedyr samt diverse vekselvarme skabninger i formalin. Med tanke på krigen og afstand til verden uden for altanen, imens solen går ned. Børnene er blevet stille i gården. Vinden begynder at tage til, fordi solen synker efter en mild dag, og legetøjet står tilbage og venter, og kun lyden af en fjern trafik og svalernes skrig i luften høres. Under krigen var vintrene meget kolde og sommerne meget varme. Solen bagte og sivede tykt, flydende ned i det afsvedende græs, vibrerende i lummervarmen, den grove hud og de jernrustne negle. Nytår og adjø. Valgte breve om skrig fra opbremsende togstammer, fra mikroorganismer siver sød likør. Og så vil jeg læse en sidste tekst, der er meget passende, hedder punktum. Før i tiden havde jeg overskud til at bruge min netter på tegnsætning. Jeg havde mange bøger, jeg aldrig læste i, men brugte som dekorationer. Jeg kunne få timer til at gå med at rokere rundt på dem. Jeg ved, jeg engang boede her, men en nat må der være sket det, at jeg er kommet til at dreje forkert. Jeg mener at kunne huske, at det skete et sted mellem entréen og køkkenet, men jeg er ikke sikker. Siden dengang har alting været i bevægelse. En fuldstændig uoverskuelig trafik. I nat skete det forunderlige. Jeg fandt et tegn. Det må være faldet ud af en af bøgerne. Det er en prik. Jeg har lagt den foran mig og sidder nu og stiger på den.
Tak skal I have.